Hej, det er Vitus, og jeg vil nu differentiere f af x lige med 1 over x. Ja, ved hjælp af trætrinsreglen. Vi starter med at regne funktionstilvæksten ud, altså delta y, ved at sætte henholdsvis x0 plus h og x0 ind på x's plads. Så der står, så vi får det der. Nu ganger vi så med 1, eller lægger vi 1 til ved at gange med x0. Vi både tæller og nævner på den første bryg, og på den anden bryg lægger vi 1 til ved at gange med x0 plus h. Vi tæller og nævner. Ja, og vi får så dette ud af træet ved at trække de to brygger fra hinanden. Vi ganger herefter parentesen ud, så der står dette. Nu kan vi så regne differentialprocenten ud ved at dividere med h, og vi ser, at h og h går ud med hinanden, så vi får det her frem. Yes. Og så får vi for h gående mod 0, det der resultat, da dette led også vil gå mod 0. Og dette er altså differentialkvotienten af her 1 over x, ja, som lyder minus 1 over x0 i anden.